Tine Bavn, der var den så 10 i træk. Hvordan var det? Det var fedt. Det var dejligt at stå derinde. Og ja, som jeg også tidligere har sagt, så følte jeg bare mig rigtig godt tilpas derinde. Og ja, jeg ramte niveauet rigtig, rigtig godt i dag. Du sagde lige før, jeg trykkede record, jeg var rigtig god i dag. Hvad var det, der var så godt? Jamen, jeg havde tålmodigheden, jeg havde sikkerheden, jeg havde de skarpe slag, jeg havde overblikket. Jeg forudså, hvad Carina lavede. Jeg var bare rigtig godt forberedt til i dag. Og nu er det slut på dansk grund. Der er nogle holdkampe, men det er ikke helt det samme som at stå der selv. Hvad står du og tænker om det? Jeg har faktisk ikke nået at tænke så meget over det. Selvfølgelig nu, hvor du nævner det, så er det en lille smule vemodigt, men sådan er det. Det skulle jo komme. Jeg nød det i dag, og det var noget af det vigtigste. Jeg har forsøgt at nyde hele DM den her gang. Lene Køben, Camilla Martin og Tine Bavn, hvordan klinger det lige nu? Det lyder sgu meget sejt. Dem vil jeg gerne stå ved siden af.